Det, der har været sindssygt vigtigt for mig, er, at jeg har givet plads til at kunne gøre det, jeg gør, udleve min drøm 100%. Vi trives i sidste ende bedst som freelance-musikere. Vi vil ikke bryde os om at sidde 8-4 på et eller andet kontor og lave det samme hver dag. Så det er meget min skæbne, at jeg skal gøre det her. Hvorfor gør vi det? Det er jo vanvittigt i virkeligheden, ikke? Hvorfor fanden gør vi det her? Nu lever jeg af at spille, men hvis jeg ikke kan det 100%, så må jeg prøve at gøre noget andet, men jeg holder ikke op med at spille. Det er ikke nogen, der får mig til. Heller ikke mig selv. Det er det gode ved at være jazzmusiker, det er, at man ikke kan lade være med det. Jeg tror, det er en kæmpe drivkraft i det at formidle musik, at det at stå i et rum sammen med nogle mennesker, der lytter og selv lytter som formidlere, og sammen med nogen, at det er totalt meningsfuldt, fordi det giver sådan en kick på en eller anden måde. Altså det er det, hvor det opstår som en ubetinget væren.